dag der er jeg taget en tur til Restenbro Put&Take, og det er simpelthen bare altid så dejligt at komme herud. Det er en fantastisk sø, og der er altid rigtig, rigtig flotte fisk herude, og de giver altid en god fight. Så jeg er spændt på at se, om de giver noget i dag. Jeg har taget lidt af hvert med, så jeg har blandt andet fået en ny fluestang, jeg lige skal have prøvet af, og så har jeg selvfølgelig gummigrej med og nogle spoons, så jeg ser, hvad der giver noget. Men se med her. Sådan, så er der hug. Perfekt. Jeg spotter den lige derude. Så bare lige fluen ud til. Det var dejligt. Ikke super stor. Fin størrelse alligevel. Sådan. Prøv. Den er sgu fin, den der. Skal vi bare lige have den over til nettet. Kom så. Ja. Den kæmper sgu godt. Kom så. Ja, tak. Sådan der. Det var sgu fint. Fin basse. Det var godt. Så er det sgu i gang. Nå, men det var den første fisk. Og det var altså på fluen her. En lille variation her af fætterfluen. Og det må man bare sige, den havde bare slugt den fuldstændig. Lad os se, om der ikke er nogen flere, der vil lege med.
Der var der en der. Hold da kæft, den går amok. Sådan. Ui. Sådan der. Det var godt nok kontant hug. Ja. Sådan der. Den er også fin. Så lykkedes det at få en mere, og prøv lige at se en fuldstændig fantastisk flot fisk. Altså, der er simpelthen så mange i søen, så det er bare med at komme i gang. Så sluttede dagen for mig, og det blev til 3 rigtig flotte regnbuer i dag. Det er en fornøjelse at komme ud. Det er fisk, der bare giver en super god fight, så altid en fornøjelse. Men jeg fik jo også prøvet fluestangen af, og det må bare sige, det er godkendt. Og så blev det også lidt på gummi, så ja, dejlig dag. Vi ses derude.